Skal jeg have en tur i min nye bil? Nej tak. Nice. Hej, ostemad. Og hej dig der Vormhandler. Christian. Nej. Christian. Nå ja, Chris. Hvad var det, der skød os på os? Det var ikke mig. Ikke den her fra, vel? Ved jeg ikke. Er du sød at gå væk herfra? Jeg prøver faktisk at lave noget. Vi prøver faktisk at snakke her. Jeg er ret så ligeglad med. Det er faktisk illegalt at stå og sigte den der lige i hovedet på en. Jeg føler mig pakket pisse troet, mand. Omkring. Jeg er faktisk pisse troet. Kan du ikke putte den væk? Nå, farvel, dreng. Jeg skal Jeg over prøver til lige at se det på hans Jamen, jeg skal til en case. pot. Hallo, goddag. Jeg vil lige hurtigt klage over en, der hedder Mikkel Lund. Han skød mig bare uden grund. Kan du skrive navnet i chatten hurtigt, så jeg kan se, hvem det er? Hvad? Kan du lige skrive det i chatten? Din mic er sådan lidt krasser i det. Ja, okay. Bare så vi ikke lige laver nogle fejl. Og han er ikke på serveren endnu, kan jeg se. Hvorfor er han lige gået af? Jeg kan ikke gøre så meget, når han er logget af. Jeg kan ikke gøre en del. Jeg kan faktisk ikke gøre en del endnu, når jeg er logget af. Men ellers sagt helt. Okay, det er så lidt. Fra tidligere, dem her, de to her, jeg har taget til fange her, de prøvede at afhøre fra tidligere. Hvad laver I? Hej, vi... Hvad laver I ved mine venner? Hvad sidder du og piller ved lige nu? Ej, Der kom sker ikke ikke nu sult. Hvad fanden laver du? Kom sker det begge to. Det der, Så er begge to anholdt. hvad fanden, mand? Hvor fanden holder du dem? Det der, det er krænkelse. Jeg tror, de føler sig krænket nu. Nej, de bare guns. Nu skal jeg lige gå væk. Konfiskeret. Jeg bærer da også våben. Jeg bærer da også våben. Jeg bærer da også våben. Jeg har da ikke fået. Skal du ud, bror? Ja, jeg går bare. Op imod. Okay. Kan jeg hjælpe dig, sir? Kan jeg hjælpe Så dig? med du ved, eller hvad? Du kan flemme sætte op i munden. Og det er lige nu. Du kigger ved med at kigge i munden. Ja, lige op ad muren. Lige op ad muren. Det var. Ja, skal du have Men jeg har gun licens. Jeg har gun license. Ja. Den var Jeg har konfiskeret. også. Nej, det har du ikke. Altså, jeg har en kniv, men jeg har så gun også. Undskyld. Du har kniv. Undskyld. Og skal jeg se mig? Jeg har også hardball-våben. Ja, men du kan jo gå ind til siden jo. Jeg bare godt, hvad du siger. Op ad muren. Så kommer du kraften i håndjern. Kig ind i muren. Kig ind i muren. Kig ind i muren. Fucking kig ind i muren. Du fucking kigger ind i muren, kan du forstå det? Du går lige væk fra den bil her. Ja, men den er åbnet jo. Du er anholdt. Hvorfor? Hit. Ej, undskyld her. Skal vi snakke om det? Okay.
Hej. Alle, dig der, L2, dig der L2-dyden. Kan du høre mig? Ja, mig. Hvad så, mand? Ja. Hej. Har du godt? Ja, hvad? Har du godt derovre? Lær dig. Skal du have tæsk? Skal du have en tæsk? Skal du have tæsk? Jeg har shotgun, og... Skal du have noget tæsk? Tis? Jeg vil gerne have en Tesla. Jamen, du siger på til, hvad for en tæsk skal det være? Skal det være Tesla S eller Tesla A? Den der allernyeste, den der gik brændt 3 gange på testbanen. Jeg hørte den går tit brændt. Tesla S? Ja, Ja, den. Ja, jeg har jo over min garage. Vil du have den? ja. Ja, det er så. Hvad vil du betale for den? En 50'er. En triller. En 60'er. Ja, det er fint. Okay. Ses lige om 50 sekunder. Ej, rip. Og det er klemt, jeg kommer over for sekunder. Hvad er problemet med flydende ostereje? Hvor mange warrants har jeg? Når du får en warning, skal du skrive udrustegn warrants. Eller nu, du har skrevet udrustegn warrants, så kan du se, hvor mange warrants du har fået. Du har 0. Var der anden, jeg kunne hjælpe? Var der anden, jeg kunne hjælpe med? Vent lidt, skal. Okay. Altså, jeg er helt dagen. Så du også godt se, hvor meget jeg har spillet på den her server? Det kan vi ikke se, desværre. Nå. Bare fordi jeg kan lave sådan en stagefansøgning og sådan noget. Du kan cirka tage, hvornår du starter på serveren, så tager cirka 2-3 timer for hver dag måske. Så jeg spiller cirka, jeg spiller cirka 4. Men der er ikke nogle dage, hvor jeg spiller sådan der ikke 12 timer. Der er nogle dage, hvor jeg spiller 12 timer på ja, det vil sige, altså den gamle med i weekenden, der spiller jeg også sådan, der spiller jeg næsten sådan 16 timer om dagen. Ja. Og der er startet, fortsæt god dag. Ah, tak alligevel måde. Hvad så her, betjentmand? De sagde faktisk lige før, at jeg afbrød mig på penge. Ah, fuck, jeg så fast bilen. Skal jeg op ned på politiet til at spille, tak? Har du lige noget på politiets bil? Ja, jeg hopper ned til Tesla. Hvad er der skidt der? Han Tesla, han skal aflives. Det skal han, ja. Jeg skal have noget vape. Hvordan kan du det der? Jeg vaper bare. Men hvordan kan du det der? Det er rimelig fedt. Væk herfra. Wow. Hvad laver I, mand? Du vil ikke mit venner over der. Køb folk over. Rolig nu, med. Burde I ikke lære at køre bil? Jeg laver en klage om. Jeg er trods alt politiet. Lad dig være med at sigte på os, mand. Alt 3 ind til morgen. Hvad fanden er det nu galt, mand?
Hvad er der galt? Overhovedet. Jeg har ikke gjort noget. Hvor rolig. Hvor ruller? Ind til siden. Jeg er ind til siden. Ind mod muren. Ind mod muren. Sådan. Du redde vores liv. Nice, Og man. penge. Det var så lidt. Hvad er der gang i? Ja, det skulle være fucking fedt, at du bare trækker godt i hovedet på os. Er du okay? Er du okay? Nej, jeg skal lige snakke med ham. Joson, han for det første han laver RDM, og så bagefter chaser han mig. Men jeg kan gerne give mig warn for det, uden en mundtlig advarsel. Ja. Okay, godt. Hvorfor er det, du bare chaser mig? Ja, hvorfor tror du? Fucking dårligt til job som admin, mand. Og du er fucking dårligt til RP, mand. Nu giver du mig warn, eller hvad? Slap lige af, du ramte mig lige med en fucking pistol, mand. Så skal Du de skal øjne. ikke spille så heldig. Ja, du skal ikke skyde efter mig. Du går væk nu. Altså får kraften en kugle lige mellem panden, eller lige mellem øjnene. Ja, ved du hvad? Sut med en bar boller, mand. Wow. Der er ingen grund til vold her. Han skal ikke sige, at jeg skal sutte hans boller. Du får en mundtlig advarsel. Du får en mundtlig advarsel, fordi det der er RDM, der står... Du står rent, du skal det første, du skal forsøge at arrestere ham. Du kan ikke bare gå ind og dræbe ham. Hvor han er det der? Du trækker våbnet. Det er aller sidste mulighed. Det er ikke en lærer, der laver det der bare søde der. Den laver RDM. Sådan, Josen. Hvis han laver noget igen, hvis han laver noget dumt igen, skal jeg bare have en warning. Jeg vil lige give dig en mundtlig advarsel for RDM igen. Har han livet? Han livet? Sker der lige der? Han livet? Ikke dreng. Det skete du har min kammerat her, det er ikke okay. Han kan flexe sig selv. Hvor kraften er over våben du har der? Må lige se det igen. Det er sgu lækkert det der. Det er sgu lækkert, mand. Jeg har kun den her. Jeg kalder den meme. 50 der. Jeg kalder den meme motherfucker. Og så har jeg den her. Jeg kalder den meme motherfucker V2. Og så er den her, der hedder brevsprækken. Brevåbneren. Ja. Fed. Fæ. Skal man gå over og dræbe en Joso? Bare for at vunde. Lad os gøre det. Du lige... Joso! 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 Hallo! Hallo? Er du vågen? Hallo? Jeg tager ham. Prøv at se der, det er en nutcracker. Det er en nutcracker, jeg springer lige hans. Jeg tager lige færdig, og så springer det bare. Nu sviner det så meget.